Hej alle sammen. Ja, i dag der blogger jeg altså lige på det webcam. Det er ikke så godt, men det bliver bare lige for i dag, men telefonen er mere tæt på mig. Ja, og her der kan jeg så holde øje med, hvor lang tid det tager. Det kører jeg så ikke på min bil her den anden år, for det tog næsten et kvarter. Og den løb bare for langt til at få lagt den på YouTube, så den får jeg nok ikke at se, medmindre jeg kan få den delt op, eller jeg får den selv til en anden, som vil gøre det for mig. Men det tager en hel dag, det gør sådan noget. Så ja, jeg sidder så igen hjemme i dag. Jeg har det virkelig, virkelig dårligt. Ikke nok, at jeg får også betændt, som jeg måske i køkkenet og får feber. Så det går rigtig godt. Jeg ville gerne stå i morgen, men jeg ved ikke helt, om det bliver sådan noget nu. Og jeg vil gerne, fordi jeg blandt andet skal være sammen med Line, efter vi får fri. Plus, at der er noget hygge på i skolen. Men hvis ikke jeg har fået det, eller hvad jeg er i dag, eller når jeg stopper med en tid, så bliver det jo. Mit fravær har ikke særlig godt af det, men jeg bliver ligesom nødt til det, fordi hvis jeg skal rende rundt fra klokken 30 til 2:30 i morgen, inden jeg svømper i bil. Det er ikke særlig smart, når jeg er syg foran. Så det kan måske være, at jeg bare skal lige lægge hjemme selv med noget varmt, det kan jo eller et eller andet, men det kræver vi for at købe noget, vi har sådan vores dage. Så men jeg vil bare være rask til det der, jeg skal hjemme. Sådan er det bare. Men ja, der er altså ikke rigtig sket så meget der. Jeg har set, at jeg lavede en bestilling som catcher, hun havde givet mig. Jeg håber, at hun bliver glad for den. Hun virker i hvert fald meget det. Så det var mig ikke længe, så kom jeg da online. Kunne jeg forestille mig. Jeg tror, jeg kunne have to minutter til, ligesom jeg er i gang. Når det gælder sådan noget i hvert fald. Og ellers så ja. Jeg var så heller ikke træning i går, for jeg havde det så heller ikke taget mig. Og det betød så, at jeg ikke rigtig kom i solen, hvilket jeg så håber på. Anders, som kommer ned til i dag. Og så må jeg se, når jeg tager med til træning i morgen aften. Jeg tvivler på, at jeg kommer afsted, men solen skal jeg sgu have. Jeg skal have noget farve på den blege krop her. Så hvor længe vi så bliver til ekstatik på lørdag, det ved jeg så ikke. Men de andre vil jo gerne være til lugtid, det kan jeg forestille mig. Men hvis ikke jeg har det særlig godt, så håber jeg lige på, at vi kører selv. Og derfor også kan køre hjem selv, uden at jeg skal være afhængig af at have nogle andre med. Nu ser jeg det, når jeg ser det mere. Så men ellers så tror jeg faktisk ikke rigtigt, at der kommer til at ske ret meget i dag. Jeg bare jeg ligger under dynen og plejer min hals og min forkølelse og prøver at få min feber lidt ned igen. Ellers så tror jeg bare, ja, jeg skal altid have en messenger, så jeg snakker lidt eller. Så jeg arbejder lidt med noget grafik eller noget, tror jeg. Bare for at få tiden til at gå, fordi kommer jeg til at sætte mig i stuen og sidde og se en film, så sover jeg bare alligevel, og så ja, så er det ikke sådan noget. Men ja, der er altså godt nok nogle ting og nogle udfordringer, som I gerne vil have, at jeg skal snakke om, men og sådan noget med at vise piercing og sådan noget. Det går nok ikke lige på webcam, fordi der kan man ikke rigtig se det. Og heller ikke med tatoveringerne. Men jeg kan da kysse Mia til mig. Hvad skal der ske? Så det var jeg fik gjort. Ellers tror jeg, ja. Det er sådan noget, jeg skal gøre, det jeg skal. Og hvad skal snakke om, det er så jeg skal. For der er jo ikke rigtig sket noget andet, end jeg er lidt syg. Jo, så har jeg faktisk set en ny film. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, men det er i hvert fald en, der er blevet lavet i samarbejde med Nickelodeon. Den hedder Spiderwick Chronicles. Jeg tror også, den hedder Spiderwick Fortællingerne på dansk. Meget sød film, faktisk. Også meget mystisk, men jeg tror, det er en smagsag, om man kan lide den eller ej. Men jeg synes i hvert fald, den er meget sød. Det kan godt være, køber den dag, den kommer ud, men der går lidt tid nu. Og dem har jeg så set inde på Surf the Channel.
Og det er ikke ulovligt. Det er ikke dig, der lægger den op, og de her med, det er heller ikke med. Det ligger der op i forvejen. Så, så hvis der er nogen, der skal bustes for det, så er det dem, der har siden. Jeg har i hvert fald kun haft set den med det. Jeg ved ikke, om man kan. Man kan i hvert fald også se videoer. En gammel videofilm. Så, og tv-serier, som jeg faktisk gerne har kigget på, fordi der er der nogle serier, som jeg har fulgt med i, som jeg så ikke kan længere, fordi det er på TV3. Og mange af de afsnit, der jeg er gået glip af. Og det er jo ret surt. Så jeg skal lige ind og se, om de er der. Og om der er mulighed for at kunne se dem alle sammen. Men det er ikke meget sikkert. Nu må vi se. Jeg skal jo have tid til at gå her i påskeferien. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg har nogen andre planer, når jeg bare skal være herhjemme. Jeg håber selvfølgelig på, at der er nogen, der har tid til at mødes med mig. Men det kræver lidt, at jeg måske har råd til at tage bussen et eller andet sted hen i Forborg, for eksempel. Men jeg synes ikke rigtigt, at jeg har penge til det. Men nu må vi se, altså. Jeg var sådan, at folk bare kom ud. Og vi først på vildspor, ligesom Katja, den gang, når vi kommer og køber maleri. Hvad er kæft, den tur? Ja. Men jeg tror, jeg vil slutte for nu. Så jeg ikke behøver at høre min syge stemme. Forestille mig, at lyder så. Det kan være, at der kommer en video blot i morgen. Det kommer lidt an på, når jeg bliver hjemme, eller om jeg tager i skole. Fordi hvis jeg tager i skole, så bliver der nok ikke tid til det. Og så jeg spiller på, at min telefon den er opladt til den tid, så jeg kan bruge den i stedet. Fordi det her, det bliver ikke særlig godt, kan jeg godt se. Så. Men jeg stopper for i dag i hvert fald, og så er jeg sådan, at der kommer en video på i morgen. Og så håber jeg på, at der er nogen af andre, der også lige smider en video på i dag eller i dag. Og at der kommer nogle flere på listen, det er faktisk ikke rart. Så jeg siger tak for i dag i hvert fald. Vi ses nok på Messenger i dag. Eller hvad man vil til, så hej hej.